Jeg vil nu lave Calculus mundtlig, hvor jeg vil komme ind på opgave 3 i Calculus-projektet her. Så vil jeg komme ind på, at man finder arealet under en funktion, ind på noget optimering, og så vil jeg lave beviset for tangentens ligning. Så hvis vi starter med Calculus opgave 3, og det var differentialligninger. Der skulle man i første delopgave tegne linjeelementer. Så til en differentialligning. Så hvis vi har en differentialligning, som hedder, jeg lader ikke lige skrive op, gave 3. Så der har vi differentialligninger. Hvis vi opstiller en differentialligning, som hedder f mærke af x er lige med 2fx. Og vi gerne vil tegne linjeelementerne for dem her, så har vi, hvis vi har en graf her, hvor vi har x og f af x, så kan vi opstille en tabel, hvor vi har nogle x-værdier, og vi har nogle f af x, og så kan vi regne nogle f mærke af x. Og det linjeelement, der gør, den siger noget om, hvilken retning den her funktion, eller den her differentialligning bevæger sig af, afhængig af hvilken startværdi man ligesom har. Hvad k-værdien er. Så vi kan prøve at sætte x er lige med 0, 1, og her kan vi sætte 1, 1, 0, 1, og så 2, 2. Så har vi nogle forskellige værdier, vi kan regne ud. Så det er lidt ligesom sådan et sidebenskema, vi laver, bare hvor vi har både x og f af x. Så hvis vi sætter 0 ind i x, og så f af x er lige med 1, så giver det 2. Så sætter 1 ind, og 1 ind, så giver det også 2. Så sætter 0 ind og 2, 4, det giver også 4. Så har vi ligesom fundet hældningerne i punkterne, så hvis vi har x0, og det er 1, 2, 1, 2, det er selvfølgelig 0. Så hvor x er 0, og f af x er 1, der har vi en hældning på 1. Det ser måske sådan der ud, hvor vi har x er 1, og f af x er 1. Der har vi vi har en hældning på 2 før. På 1, 1, der har vi også en hældning på 2. Måske sådan her. Og på 0, 2, det må være heroppe, der har vi en hældning på 4, så den er meget stejl. Og der har vi også på 1, 2, så det er sådan her. Og så hvis vi tegnede rigtig mange af dem, så vil de måske ende med at se sådan her ud. Vi har sådan, og i den negative retning, det kan vi også lige hurtigt regne ud, så vil de så se på 0, 0, der vil bare være flade. Og hernede, der vil de så gå den modsatte retning, i det her tilfælde. Og så kan man så se, og det sådan viser lidt, hvilken retning, at de her linjeelementer, der går. Eller hvilken differentialligning vil gå. Så hvis vi vælger et punkt, som for eksempel hedder, eller en startbetingelse, hvor vi vælger punktet 0,1, så kan vi se, at så vil den se sådan her ud, cirka. Så den sådan følger det her, cirka. Hvorimod, hvis vi valgte 0 minus 1, som så er her, så vil den gå den her retning. Så det er med til at give en indikation af, hvilken retning den går. Og det kan man selvfølgelig også, man kan også få beskrive nærmere, hvilken retning de her funktioner går. Fordi vi har som sagt vores differentialligning, som hedder f mærke af x er lige med 2 f af x. Og vi ved, den måde man ligesom løser den her differentialligning på, det er f af x er lige med en konstant gange e opløftet i ax, og a det er så 2 i det her tilfælde. Det er sådan en løsning til den her. Og så skriver jeg igen. Det er 2.
opløftet i 2x. Og hvorfor er det her løsningen? Jo, der kan man vise ved hjælp af indsættelsesmetoden, hvis man differentierer det her, så får vi f af x er lige med en konstant gange 2 gange e opløftet 2x. Det er så man differentierer det her. Og så kan vi sætte det her ind her, og her ind her. Og så vil vi ligesom vise, at det er det samme. Fordi det her, hvis vi sætter den her, så bliver det k gange 2 gange e opløftet i 2x er lige med 2 gange fx, som var k gange e opløftet i 2x. Og det kan man se, det er det samme. Det er bare lige k og 2, der er byttet rundt, men det giver det samme, når man ganger. Men ja, som sagt, så kan vi også finde de her ved at bestemme startbetingelsen. Så vi kan bruge samme startbetingelser for eksempel 0 og 1 i den her funktion. Så vi ved her, at det her det er løsningen til den her differentialligning. Så f af x, hvor vi så har sat x til at være 0, er lige med 1. Det er det her punkt, siger. Så det vil sige, at hvis vi sætter det ind her, så vil det være k gange e opløftet i 2 gange 0 er lige med 1. Og der kan vi så bestemme værdien for k. Så e opløftet i 0, det giver bare 1, så det bliver k gange 1 er lige med 1, så k er lige med 1. Det vil altså sige, at funktionen for punktet, den vil hedde, fordi k er 1, så er det f af x er lige med 1 gange e opløftet i 2x, som bare er det samme som e opløftet i 2x. Hvis vi modsat ser med 0, minus 1, så det her det er for punktet, det er for punktet 0,1. Hvis vi modsat ser med 0, minus 1, så vil det være f af, hvor x er stadig er 0, det må give minus 1. Så det er for punktet, så er det punktet p lige med 0, minus 1. Der må det så gælde, at vi sætter igen f af 0 ind i funktionen. Og vi har funktionen, som hedder f af x med k f af 0 er lige med hvor var den? Det her k gange e opløftet i 2 gange 0. Og det sætter vi så til at være minus 1. E opløftet i 2 gange 0 er lige med minus 1. Så kan vi igen bestemme værdien for k. Fordi det her det giver 1. Så k gange 1 er lige med minus 1. K er lige med minus 1. Så funktionen må lyde f af x er lige med k, som er minus 1 gange e opløftet i 2x, som er det samme som minus e opløftet i 2x. Så vi kan se, at funktionen, den ændrer sig ligesom afhængig af, hvilke punkter man valgte. Og hvis jeg valgte et tredje punkt, så ville det måske være forskelligt. Anderledes igen. Yes. Jo, vi kan også tegne et Stella-diagram for den her differentialligning. Så i et Stella-diagram, der har vi, skal jeg lige Stella, eller er det ikke Dynamic Systems, den hedder? Ja, System Dynamics. SD-diagram. Yes. Så her har vi en funktion, som hedder f af x. Og vi har noget input. Noget input her.
Og den afhænger både af fx, så der kommer en pil heroverfra, og så har vi en variabel, som normalt kalder a, som vi kalder for a lige med 2. Så den kommer også herind, så det bliver 2 gange fx. Og det er egentlig sådan SDG-diagrammet, den ser ud for den her funktion. Ja, for den vi havde hernede. Men vi kan også gøre den lidt mere kompliceret. Vi kan for eksempel tilføje noget, så der også ryger noget ud, så vi kan simpelthen sige minus 3. Så har vi også noget ud. Og det her, det skal jo lige ind. Og der vil så bare være minus 3. Eller bare være 3 faktisk. Fordi den afhænger ikke af fx, og den afhænger ikke af noget andet. Så det er ligesom den måde, man kan tegne et stille diagram på. Yes. Nu vil jeg så vise, hvordan man beregner arealet under en funktion. Så det kan vi lige fjerne noget der. Ui. Yes. Areal under funktion. Så hvis vi har en funktion, der for eksempel hedder sådan her, har en funktion, der for eksempel hedder f af x er lige med x i anden minus 3x. Hvis vi tegner den, så vil vi nogenlunde til sådan her ud. Vi har x og f af x. Det vil nogenlunde se sådan her ud. Og vi vil måske finde arealet af funktionen under funktionen mellem punktet her og punktet, jeg ved ikke, her måske. Yes. Men så det er det her, jeg gerne vil finde. Og det er måske fra minus 5 til, jeg ved ikke, 5 måske. Det er de punkter, vi gerne vil finde arealet under fra. Men problemet er, at hvis vi gør det, så vil vi få noget negativt areal her. Og hvis man bare plusser det oveni, så får vi noget negativt. Så får vi ikke hele det her areal. Det her areal vil blive trukket fra. Så derfor er vi nødt til at finde det her negative areal separat, og så bagefter konvertere, så det er positivt, der ikke bliver trukket fra. Så derfor er vi nødt til at finde de to punkter her. Og det gør vi ved at sætte y er lige med 0. Så det vil sige f af x er lige med 0. Og det vil sige x i anden minus 3x er lige med 0. Og den kan man selvfølgelig finde ved at bruge en ved at bruge anden grads løsning, altså ved at sige x1 og 2 er lige med minus, det må være minus 3 plus minus kvadratroden af minus 3 og minus 3 anden minus 4 gange 1 gange 0. Delt med 2 gange 1. Det er en måde at finde det på, men på grund af at den også er så simpel, så vil man selvfølgelig få 2 x-værdier. Men man kan også bare, fordi den er så simpel her, så faktorisere den, så den kommer til at være, det må være x minus 3, så er det lige med 0. Det her det er det samme som det her nemlig. Og så kan vi bare sige, x minus 3 må være lige med 0, og eller det må være den ene løsning, og den anden løsning må være x er lige med 0.
Så her må det være x er lige med 3, fordi så giver det 0. Og den anden løsning må være x er lige med 0. Så har vi lige fundet de to punkter, så den ene er 0, og den anden ligger i 3. Men fordi vi gerne vil finde arealet fra, så det her areal fra 0 til 3, det vil være negativt af den her funktion. Så den måde vi kan bestemme arealet under funktionen på, nu gør vi det bare lige meget hurtigt, det er at vi kan sige, at vi kan integrere den. Vi kan integrere den fra minus 5 til 0 af fx med hensyn til x, plus den absolutte værdi, fordi det her vil være negativt, så det vil vi gerne lægge til, fra 0 til 3 af funktionen f af x med hensyn til x, og så plus integralet fra 3 til 5 af fx med hensyn til x. Så det er den måde, vi kan regne ud. Vi kan bare lige tage et eksempel, eller noget af det. Så hvis vi tager fra minus 5 til 0, det kan vi så sige, hvis vi bare lige skriver fra minus 5 til 0 af fx dx. Det må så være integralet fra minus 5 til 0 af x i anden minus 3x med hensyn til x, som så må være, hvis vi integrerer den, det må så være x i tredje delt med 3 minus 3x i anden delt med 2. Yes, fra minus 5 til 5. Der er minus 5 til 0. Som så må være – 0 i tredje delt med 3 minus 0 eller 3 gange 0 i anden delt med 2 og plus k. Det glemte jeg selvfølgelig heroppe også. Fordi når vi integrerer, så får vi selvfølgelig en k-værdi også. Fordi at det er jo klart, når at vi vil finde en funktion, hvor hældningen var det, som var før, så kan vi selvfølgelig altid bare have plussen op og ned, fordi hældningen vil altid være den samme lige meget, hvad k-værdien er. Og der stod fra minus 5 til 0. Så det skriver vi også lige plus k her. Plus k. Og så vil vi trække det andet fra, som så er vi sætter minus 5 ind. Minus 5 i tredje del med 3 minus 3 gange minus 5. Der skal selvfølgelig stå sådan her. I anden del med 2 plus k. Okay, ja, nu gider jeg ikke lige fortsætte, men det her kan man selvfølgelig regne ud, så får man arealet under det her, så kan man regne det her ud, hvor det tager det positive areal, fordi at det med som sagt var negativ, og så plus det med det sidste, som ligesom giver det der stykke. Og så kan man alt sammen tage summen af det hele, og så har man arealet under funktionen. Yes. Så nu vil vi gå videre til noget optimering. Yes. Og som bilag til den her opgave, der så jeg, at der var cirka sådan en tegning her,
Den så cirka sådan noget, der var et hus her. Jeg skriver lige optimering. Mere en optimering. Så vi har et hus her. Et rigtig flot hus. Ja, det er ikke så vigtigt, men det lige ser ud. Måske der her. Og så har vi en mark her, hvor vi har noget hegn. Og den her side for eksempel kan vi kalde A, og den hedder B. Så vi har noget hegn her, hvor vi har nogle dyr herinde. Det kan være, at vi har et eller andet dyr. Yes, og vi har noget hegn. Og det mængde af hegn, vi har, det må være, det er 40. Og det må ligesom være omkredsen her. Men den her, fordi der er et hus herovre, så pludselig vi ikke regne det her sted ud. Så derfor må det være 40 lige med 2 gange A plus B. Fordi det er ligesom omkredsen. Uden vi tager den her side med, fordi det er huset, den står til. Og vi vil gerne have et så stort areal som muligt til de her dyr. Fordi de har mange dyr herinde, så vi vil gerne optimere efter at passe længderne efter at skabe så stort areal herinde. Så arealet af den her rektor, eller det her firkant, finder man ved at sige A gange B. Så vi gerne optimere efter det her volumen selvfølgelig. Og det man så kan gøre, det er, at vi gerne vil lave en funktion af en af de her sidelængder, og så bagefter optimere efter den, maksimere. Så derfor bliver vi nødt til at isolere en af de her variabler. Vi kan for eksempel isolere efter B. Yes. Ja, så hvis vi isolerer B herfra, så bliver det B er lige med 40 minus 2 gange A. Og så kan vi sætte A eller B ind på B's plads her, for så har vi en funktion kun af A. Så det vil sige, at arealet af firkanten må være A gange 40 minus 2 gange A. Og den kan vi så lige regne ind i parentesen. Så det må være 40 A minus 2 A i anden. Yes. Og så kan vi lave en funktion for arealet. Vi laver funktion heroppe. Så vi vil lave en funktion af arealet med hensyn til A, for vi vil gerne optimere efter A. Så vi laver arealet som funktion af A. Det må være 40A minus 2A i anden. Yes. Og den her kan vi så vi vil gerne finde det sted, fordi hvis vi har en kurve, der for eksempel ser sådan her ud, hvor vi har A her, og vi har arealet heroppe. Og så har vi vores funktion her, og den ved ikke lige, hvordan den ser ud. Den ser måske sådan her ud. Noget af den stil. Så vil vi gerne finde der, hvor hældningen er 0. Så derfor kan vi vil gerne finde der, hvor hældningen med hensyn til A er lige med 0. Så vi kan differentiere den for at finde hældningen. A er lige med, hvis vi lige bytter rundt på dem, så bliver det 4A minus 4A, fordi det er det hernede, plus 40. Yes, og så kan vi sætte der, hvor hældningen, eller for at det er et maksimumspunkt og ikke et minimumspunkt, så skal det også gælde, at hældningsældning skal være mindre end 0. Så det kan vi lige tjekke bagefter også. Så vi har differentieret den, og så finder vi der, hvor den skal være 0. Så minus 4a plus 40 skal være 0. Og det er den, når 4a er lige med 40. Så det må være a er lige med 10. Men er det her et maksimumspunkt eller et minimumspunkt? Det kan vi så lige tjekke
Fordi nu har vi differentieret den her, men hvis vi differentierer den igen, så a mærke af a må være lige med, vi tager 1 gange minus 4, så det bliver minus 4, plus 0. Så vi ved, så hældningsændring er under 0, så derfor er det et maksimumspunkt. Så det her betyder, at det er et maksimumspunkt, så vi har fundet det, hvor det er bedst. Så det vil betyde, at herover så skal a være lige med 10, og b, den kan vi så lige regne ud her, fordi vi ved, at det hele areal, eller det hele, alt det hegn vi har, det må være 40 gange 2 gange a, som er 10, plus b, så b er lige med. B må være lige med 40 minus 2 gange 10, som er 20. Så b er lige med 20. Og så har vi fundet løsningen, hvor en optimal løsning, hvor a er lige med 10, og b er lige med 20. Og så har vi fundet det for største areal. Så vil vi bevise det sidste, som er tangentens ligning. Så vi sletter lige alt det her. D. Tangent. S. Ligning. Yes. Og den. Så vi har en tangentens ligning, og det er for en vilkårlig funktion. Så for eksempel vi har en funktion her, som måske hedder x og f af x. F af x. Vi har måske en funktion, som ser sådan der ud. Det var ikke så god, men prøv lige igen. Og vi finder tangenten i et punkt. Jo, måske vil vi hellere lige have det. Det var sådan der. Og det er bare så bliver lidt nemmere at se, hvad vi lige laver. Yes. Så vi vil finde tangenten i det her punkt. Eksempelvis. Så lad os lige tegne tangenten. Så lad os lige, den her funktion, det må være fx. Det er vores funktion. Og tangenten, den har en funktion, som hedder t af x. Og i det her punkt, som ligesom er det punkt, vi vil finde tangenten til funktionen, der må det jo være, at hældningen på tangenten må være lige med hældningen på funktionen. Så funktionens hældning, lad os lige kalde de her punkter. Den her kan vi kalde x0, og så må det jo selvfølgelig også være f af x0. Og vi kan også spille et andet punkt på tangenten, bare et vilkårligt punkt, som vi kan kalde x. Som ligesom vil være tx. Så funktionens hældning i punktet x0, det er ligesom der, hvor de skærer hinanden. x0 må være lige med tangentens hældning i x0. Det giver jo det til selv, fordi det er det punkt, vi vil finde hældningen for. Og hvordan finder vi lige hældningen af en tangent? Jo, men det er jo ændringen i x. Hældningen af t af x er lige med ændringen i y over ændringen i x. Så det må sige, at ændringen i y i det her punkt, det må være t af x minus f af x0. Så har vi ligesom fundet den afstand der. Ligeledes skal vi finde den ændring, og det er så en ændring over de her sider. Så det var ændringen i x, som er x minus x0. Så det er så, man finder hældningen af tangenten. Så det kan vi jo bare sætte ind her, fordi det må jo gælde for den linje, der er tangenten til funktionen.
Og fordi det her gælder, så må det der så også være lige med det her. Så f er mærke af hældningen af funktionen i det punkt, må være lige med hældningen til tangentens funktion i det punkt, som så er det her. Tangenten x minus f af x0 delt med x minus x0. Og så kan vi jo bare isolere til x, fordi så har vi fået funktionen for x. Funktionen for tangenten. Så vi kan isolere det, altså vi tager f mærke af x0, vi ganger med det her for at få det til at stå over. Så det er x minus x0, og så står der lige med t af x minus f af x0. Så det må være isolere t af x. T af x er lige med f mærke af x0 gange x minus x0 plus det her x0. Og så har vi jo isoleret tangentens funktion. Og det må så være løsningen til den tangentens ligning. Så det er den måde, man kan ved at ændre på, hvor end man vil finde tangenten i forhold til funktionen, så kan man bare ændre punktet eller x0's retten et sted. Så for lige at opsummere, hvad vi har gjort. Opgave 3, det var differentialligninger. Vi kiggede på, hvordan man kunne finde linjeelementer, hvordan man tegnede et SD-diagram. Ja, vi fandt ud af, hvordan man fandt en løsning, hvor man både tegnede en løsning på linjeelementer og fandt den numerisk. Ja, ved at gennem, hvordan man fandt noget areal under funktionen, hvor man sikrer sig, at man finder det positive areal, eller hele arealet, og ikke trækker det negative fra. Noget optimering, som er lige det, vi fandt ud af, hvor meget areal vi kunne have forhegnet, og så er det nu tangentens ligning, hvad man finder tangenten til en vilkårlig funktion. Så ja, det var den opgave.